Nu er det ikke fordi, jeg vil have, at det skal være centreret om mig, men skal jeg stille mig i midten, eller hvad? Oh, ja, er det dig, der snakker, så er det okay, tror jeg. Okay. Lad os lige gå tættere på. Du er Krille, kom tættere på. Please, Anders. Space. Jeg koordinerer. Det er hjerte, mand. Vi kan ikke lide dig. Okay, det kan vi godt. Nej, okay. Du er min tvilling. Eller vi har ja, alt. Hej alle sammen og velkommen til Det er mig Versinger sammen med en hel masse andre mennesker herinde på anden sæson af Pondus serveren, som nu hedder Pondus plus plus. Ja. Vi har rigtig mange nye mennesker herinde, og det er derfor det hedder plus plus. Vi har inviteret en masse mennesker ind på serveren, så det var at der kunne være en hel masse aktivitet og en hel masse sjov og ballade herinde. Der er nogle medlemmer, der ikke lige kunne nå at være her i dag til introen. Hesten er ikke et medlem, men er her åbenbart alligevel. Der er kommet en ny update, Minecraft 1.13, og det introducerer det store, flotte Ocean Update, og der er kommet rigtig meget spændende ned i havet. Derfor er vi ude på et stort hav, ude på en ø. Det her er vores spawnø, hvor vi højst sandsynligt kommer til og bygge et marked og en masse fælles ting og sige, at hvem slår hesten? Stop med det der dyrplageri, okay? Vi skal ikke meldes, det er demonetized, altså. Så det her kommer til at være øen, hvor vi slår os løs. Der er en link nede i beskrivelsen til alle de medlemmer. Du skal heller ikke slå værsing, det er også dyrplageri. Link til alle de mennesker, der er her på Pontus Plus Plus serveren. Nede i beskrivelsen hos folk. Men ellers, så må I sådan set godt begynde at ja, I kan jo bare gravle jer løs. Grav dine rækker. God mok. Fæld træer. Alt muligt. Hvor er skibet hen? Jeg vil have det. Jeg har ikke nogen træer. Og der er jo et skib herovre. Prøv alle sammen hen og loot skibet. Hvad skal man med skib, når man har træer? Træer, det er træer. Du skal få spilletræet, ellers bliver blandet jo. Er træer. Åh nej. Træer superior. Der er ingenting jo. Jeg var den første, der fik 3, eller langt fra. Jeg er den første, der er det noget, der hænder, Torne? Nej, overhovedet ikke. Nå. Hvad med, forfærdeligt hvis du nu dykker jo ned, eller sådan noget? Der er vand. Saki, du holder dig væk fra mit træ. Åh, du dumte der. Er der ikke nogen skatte? Hvem har aktiveret en creeper igen? Oj. Er der ikke noget inde i... Der kommer virkelig mange mobs op i det der hul der, det er helt vildt. Ja, man skal ikke hoppe derned. Hvor er alle folk, hvor er skibet henne? Jamen, der var ingenting i alligevel. Det var på den næste ø. Og hvem er det, der stikker af der? Hallo? Det er Grip. Oh shit. Se, der gas! Hallo, Davis, du kan sgu bare komme og tæve mig. Oj, Katrine har allerede lavet sådan en her. Nice. Hej, Arnolds. Hallo. Jeg har fundet et skib. Det er crafting table. Drenge, jeg har simpelthen fundet kul. Nej, hvad? Du lyver. Det er rigtigt, jeg har fundet kul. Hold det op, mand. Pondus første kul. Kul. Farvel. Stående i sten, eller? Hvad laver du? Simpelthen, jeg stikker ikke fra mig, kom tilbage. Har I været nede i skibet? Der er en hund her. Der er ikke en skid i derinde. Der er vandmænd, Katrine. Var der ikke noget i skibet? Slet ikke? Der er ingenting i skibet. Jeg placerede lige min båd, og min båd er for sådan. Guffet. Hvad det, skal vi ud og sejle? Er vi på vej på sejltur? Anders, der tager det arme. Altså, han kan med hvem var det? Vent. Samt det, du tager det Katrine. Men hvor er I henne? Er I lige så hurtigt som Ravenas? Eller, jo, Ravenas. Så jeg har det med båd. Okay, what? Okay, yeah, what? Du Damis, hey, I står stadig over ved skibet hos mig. Vi er lige hacket. No. Hvad sker der? What, lækker det eller noget? Det lækker nej, virkelig det meget. Nej, det er det. Så det er fordi, I jo ikke skal over. Her, jeg har en båd til jer også. Jeg har masser af båd. Okay, nu går vi her. Oh. Og hvis I ikke vidste den nye update, jeres ting, de synker ned til bunds, og så synker de eller flyder de op bagefter. De synker omvendt til bagefter. Ja. Umi, vent på mig! Gør sten også. De går ligesom døde mennesker. Ja. Okay, jeg ved ikke længere, hvor folk er henne. Okay. Jeg står i et træ. Jeg er på vej, Umi. Vent på mig. Au. Hvem snakker? Det var mig. Er det en fisk? Eller er det en delfin? Hvem snakker? Der er I alle sammen. Ej, Koba. Oh. Hvor Anders? Jeg fandt Saki, men nu er han væk igen. Hej! Jeg ved ikke, hvor nogen af jer er. Jeg føler mig ret strandet. Altså, jeg kan fortælle dig, Katrine, jeg har ikke forladt øen. Altså, jeg er gået... Hvem er det, der svømmer? Jeg tager lad os skrive minen. Er der en mine? Nej, vi skal bare ned ad minen. Jeg kan høre nogen, der graver. Er det Saki? Vi skal være de første, der finder diamant. Jeg står lige og... Jamen, det er derfor, vi lige skal have lavet et par pickaxes. Ja, jeg har masser af træ.
Ja, jeg har allerede lige sat kørt. Jeg er jo allerede i Iron Age, så slap. I er lidt langsomt. Jeg er jo allerede Iron. Nej. Nu har jeg mistet dig igen, Anders. Jamen, jeg er heroppe. Åh, der er mange skildpadder. Er du rønne? Du har aldrig haft ham. Shit. Jeg kan se en. Er du allerede på vej mod mine torden? Vi stjæler tordens hul. Ja, vi tager med torden. Vi er væk, man. Stjæler tordens hul. Vi skal med. Op med, gå. Jamen altså, lige at tillade os det først. Ej. Gå så væk. Vi har en blomst til ham. Hey, jeg har fundet mennesker igen. Jeg skal lige op. Jamen, det er jo forfærdeligt, jo. Løb væk fra hende. Ej. Ej, vi skal væk fra Katrine. Op af mit hul. Op. Nej, op af mit hul. Vi skal mine. Ja, smut. Jeg miner i sandet. Hvorfor er flere mennesker? Hvorfor er I alle med? Jeg skal med. Ej, Anders, du står i vejen. Bare lidt. Nej, jeg står i sandet. Oh my god, vi skal ikke en 2. Kova 2. Der er allerede nok en. Kova 2. Kova 2. Jeg synes, vi skal stemme for. Jeg stemmer også for. Nej, det vi glemte at fortælle. Vi holder Ø-råd i ny og næ, hvor vi så stemmer en af ud af serveren. Ej, jeg stemmer for Anders. Wow! Hvis du graver en til længere ned, så slipper du for sig. Det er ikke Nubeduna. Så, nu er det tæt. Jeg fanger dig. Og man holder det ligesom, stemmer det hemmeligt, så man behøver ikke at sige det. Hvad er det, I laver derovre? Jeg har fået en guld! Slås i. Tak i. Må jeg få noget af det mad? Vi skal holde det væk, Anders. Vi skal bare tage det. Det er dyrt. Jeg smutter ikke, så. Hallo, det er en ny update. Det er så nemt at få mad. Hop ud i vandet, nak nogle skoler og fisk. Hallo, Mumi, jeg kan se sunket skib herinde, kom med. På people kunne det have. Kommer mad ud af de der... Der er pufferfish her, altså. Jamen, jeg skal lige lave en... Er der også nogle, der er nogle aggressive fisk? Jeg tror faktisk også bare, at der er koraller alligevel til så meget. Der er aggressive søzombier, der nogle gange de har sådan en trident, de kan kaste med. Og der er Anders, chance, jeg har noget til dig. Hvis I siger bobler, skal I måske passe lidt på. Er den til mig? Nå, ja, så kan vi blive trukket ned. Tusind tak. Jo, det er en ny fest, den her. Altså, jeg er en af de der typer, som ikke har læst det. Jeg tænkte, jeg har ikke noget... Jeg dør sådan aldrig stort. Nej, det var jeg. Jeg så den først. Hvor har I mad fra? Mummi, du skal ikke løbe den modsatte af vej af mig, når vi skal ned i mine, vel? Jamen, jeg har ikke noget mad, jeg dør snart. Jamen, jeg har ikke noget mad. Jeg stjæl noget fra Sakke, men fik et dårligt samvittighed. Ja, det er jeg. Okay, vi har brug for mad. Ja, mad. Altså mad er lige gødt. Jeg tror små tigger rundt omkring mig. Fyre mad. Hej, Beduna! Patetisk. Kom og forstyrre mig i min bule, der er sådan, helt ærligt. Kom, vi skal ned mine. Ja, nu går vi ned og miner. Det gør vi. Alene, uden at de andre. Ja. Velkommen til vores. Jeg synes, de bare efterlader de andre. Har I tænkt på, at de måske også gerne... Jeg har fundet mad. Nå, det er et æg. Hvad så er det her? Velkommen til den nye server. Det kan blive mig og Mumi, vi skal ned og mine. Ja, det... Der er slet ikke nogen andre mennesker med. Nix. Det er kun os. De hører bare stemmer, det er det. Har du nogle fakler? Nej. Jeg kalder den andre stør først. Nå ja, man kan sgu da også stykke. Jeg beskytter. Velkommen til Minecraft. Pas på. Man kan dø. Okay, men jeg tror, at den dør. Ja, vi har fået sådan en add-on, en plugin, hvor det er, at man godt kan dø i Minecraft. Pisse os. Hvorfor installerede det? Det var dumt. Har du kul? Nej, men vi finder det. Vi melder miner lige ved siden af. Det... Hvad? Come on, jeg får det redstone. X-ray? Ej, okay. Ah. Jamen, jeg kan høre det. Tropiske fisk. Tropical fisk. Ej, nu har jeg ikke mere sten. Ej, det er forfærdeligt. Det er slet ikke, fordi der er rigtig meget, du bare kan mine under. Hvor tæt på at du finder diamond? Jeg har mega meget sten. Og jeg... Men jeg deler ikke. Jeg er ved at bygge et hus. Nå, du er heller ikke med mig. Wow. Jeg tror lige, at jeg racede mod dig nede i strip mine. Altså, gider du lade være med at skubbe mig, eller hvad? Okay, eller hvad? Trussel lige pludselig. Ja, nu bliver jeg aggressiv. Der er ikke noget kul. Åh, jeg har fundet kul. Vi har fundet jeg diamond. Har noget er der ikke nogen, der kan... Okay, det er ligesom, du sagde, jeg har fundet diamond. Og sådan. Nå, det jeg sagde diorite. Jeg blev faktisk ret sur på dig lige 2 sekunder. Jeg har fundet diamond. Diorite, dig. Eller jeg tror, jeg er personen. Iron! Anders, vi har fundet... Ej. Vi deler. Altså, det er mit. Vi deler. Vi deler totalt meget. Hej, hej, jeg har fået... okay. Okay, roligt. Hvad sker der, hvis man spiser sig af tropical fish? Bliver man syg? Det er det, håber jeg ikke. Altså, jeg tror ikke, der sker noget som helst. Det er meget betonet, Torden. Du kan altid bare prøve. Kul!
Altså, hallo? Det var vel også det, de gjorde i gamle dage. Den her, den så spændende ud. Skal vi ikke prøve den? Nej, værsgo. Han døde. Okay, jo, det var sådan, det startede. Okay, må gerne tage det. Hvor finder alle bare kul? Vi kan ikke finde noget kul. Jeg har ikke fundet noget kul. Jeg er så forvirret, fordi alle bare snakker hele tiden. Du har fundet noget kul. Det er overhovedet ikke forvirrende. Altså, vi hygger os. Jeg har bare delt op, hvis du ikke kan lide alle os andre. Jeg kan godt lide alle andre. Der er en, der ikke har læst reglerne, Katrine. Ja, var Katrine. Ja. Hvad er det for en regel, hun ikke har læst? Det er ikke regler, det er bare... Det er regel, når man at man godt må lade være med at lide folk. No. Det er okay, du hader andre. Ja. Det er okay, at yndlingsfrihed. Men vi kan snakke pænt til hinanden. Anders, han må man ikke have. Men lad jer på, man må ikke bande på serveren. Det er der ikke blevet sagt. Åh, jeg har fundet diamanter, men jeg kan ikke mine dem. Nej. Mener du det? Jeg sværger, jeg har fundet diamanter. Det er vores diamanter. Jeg skal bare lige finde noget kul. Anders, skynd dig at finde hende. Du er godt med på, at man ikke kan mine diamanter med kul, ikke? Okay, jeg kan faktisk godt, hvad hedder det? Jeg skal bare lige... Anders, vi skal... Hvor er du gået hen? Nå, du er der. Hej. Jeg kan lige lave en... jeg skal lige lave en ovn. Vi skal lige sådan... Ja, men man drukner hurtigt nu, mand. Vi har altså ødelagt vores tarpe. Ja, det var jeg også lidt overrasket. Det gik godt nok hurtigt. Ja. Det er sådan noget drukning der. Spar lige her tre jern, så... Der er kul! Anders, der er kul! Men har I måske fundet diamanter, hva'? Ja, det har vi. Ikke endnu. Vi har fundet masser. Vi har fundet kul. Jeg synes, man er på liv og løs. Spar lige! Jeg mangler lige! En jern! Jeg streamer bare for liv og løs. Hvad? Jeg streamer bare for liv og løs. Så! Den der, så skal jeg bare lige... Hvor fanden er så meget kul? Fordi vi har ikke fået det, så nu får vi det hele i en. All in one. Jeg føler ikke, som der ikke er nogen diamond til her. Nej. Diamonds! Katrine, du må godt smutte for serveren nu. Ja. Nu har Anders, du ødelagt jeres. Den første diamant, den skal gemme. Du skal have den første af os. Okay, værsgo. Så må du gå for det her. Jeg kan huske en regel om, at man skulle give den til en grip. Dem her, så kan du lave nogle fakler. Det er faktisk rigtigt. Hvis der kommer sådan noget, er det slim, der kommer op fra loftet af? Ja. Det er lækkert. Jeg tror ikke, det er slim. Jeg tror faktisk, det er lava. Mere. Har du noget træ? Ja, vi prøver lige her. Jeg har den her. Nå. Okay, det var vand. What? Jeg miner op og henter noget træ. Nu er jeg ikke rigtig nogen grund. Jeg føler ligesom, at... Det er bare ikke det samme, når det ikke er diamonds. Så det er bare, ligegyldigt med alt det, man finder nu. Ja, altså... Det er også rigtig rart, at man kan finde mad så nemt. I form af fisk. Jeg skal også spise det, ikke? Ja. Og det værste, jeg har ikke noget mad, men alle siger, det er nemt at få mad. Altså, der er bare også noget nede på lag 11, vil jeg bare lige sige. Jeg er også nede på lag... 21. Diamonds! Men det er ikke fedt, fordi det var ikke... Jeg har fundet diamonds. GG. Jeg kan tænke, at du er kommet for at give mig diamanter. Nej. Men det er ikke det samme, Katrine, fordi det var kun 4 diamonds. Den trimmer en træ, så det er ikke så grimt ud. Skal man så mine hele træet? Ja. Ja. Okay. Hvis du ikke regner, man skal fjerne hele træet. Hvad mener du med... Hvis du faktisk med... Så det ikke ser grimt. Hvis det er sådan et, der er 2x2, så man ikke kan se, at der er blevet taget noget fra det. Jeg forstår det ikke. Hvad mener du? Jeg forstår stadig ikke. Jo, det hun mener er bare, at hvis du tager en enkelt blok fra et træ. Anders, vi har en masse ting, vi skal dele, når vi kommer op igen. Lad os spænde ind, bare for at det se. Har vi. Ej, jeg er ved at fælde træet. Går du ud, og så sætter far. Jamen, det er fordi, jeg manglede dine bakler før. Det kommer dine bakler, så har jeg dem alle sammen. Ja, du får dem her også. Nej. Okay, nu er jeg næsten 2 stiks bakler. Hvem var ved at dø? Halv HP tilbage. Og jeg var lige jeg kom op af lava. It's very dangerous. Så tæt på at lave en torden. Ja. Og aldrig lave en torden. Første zombie for mig i hvert fald. Fuck this. Jeg synes vi alle sammen skal synge en fødselsdag til Mumie i dag, fordi jeg har fødselsdag. Hurra. Jeg er tæt på. Det var den sang. 2 1 I the happy birthday. Det gik helt galt. Det var godt det her. Dårlig idé. Dårlig idé. Happy new year. Rigtig god idé. Rigtig dårlig execution. Husk nu, man kan svømme igennem en blokke. Altså bare en enkelt blok.
Det er vildt. Sagde du det vandkanin gang? Yep. Fuck smart. Ja, hvis jeg sprang i luften, mega smart. Væk. Vi kan godt lide kaniner. Vi har nogen, der godt kan lide kaniner her. Ja, Mathias, du har fundet nogle ting, har du ikke? Der er risiko for, at de... Godt. Altså, Mia. Okay, Iron. Jeg skal også lige finde min ting. Ice Bucket Challenge. Ja, det er obsidian. Var det koldt? Det er koldt. Altså, hvis nogen skal have obsidian med, så gider jeg ikke sige det. Var det ikke herovre, jeg var? Jeg vil gerne have obsidian. Okay. Jeg vil ikke have obsidian. Jo, det vil jeg faktisk gerne. Nej, men du har sagt nej. Åh, jo. Jeg vil gerne have en stack obsidian. Trine! Okay, så vil du lige mine det selv. Det var bare, jeg skulle mine til mere end et. Jeg kan ikke redde dig, jeg er mindre liv end dig. Du må godt mine noget til mig. Jeg løb på tør for svær. Det er der er søv hyre, de går ind. Du vil faktisk have mine fire stykker til mig. Ly, okay. Ly. Nej, nej, jeg miner, nej. Nej, igen. Katrine, do you even try? Nej. Katrine, stop. Jeg vil have drukket det. Hun er ikke vant til det der Minecraft, man kan dø. Du er da død! Hun er kun vant til det der kreative Minecraft. Jamen præcis. Jeg er ikke vant til sådan noget Minecraft, okay? Fint! Men husk nu, er det ikke tre nætter? Hvis man ikke sover tre nætter i træk, så bliver man angrebet af flyvende dæmoner. Med mindre, du er nævnt. Kan man da? Det er de der, ja. Hvad nu det hedder? Phantoms. Ja, Phantoms. Men jeg ved ikke... Hører det ikke, de er i nærheden? Eller kommer de bare efter? Nej, jeg tror bare, de spawner. Ja. Er det egentlig ikke også lavet om, at altså man skal bruge noget der Phantom noget for at fikse lytra, i stedet for læder? Jo. Jo, det tror jeg sådan. Jeg har claimet det her sted. Åh! Oh. Kick. Haha! Oh, fuck you! Oj! Nej. Stop! Jeg prøver altså at sove her. Lad nu være! Han faldt i søvn på sit arbejde. Skuffende. Tough life. Au. Det var en bog. Det er rigtig hårdt. Grip, du har fået gave. Over ved dit hus. I'm on my way. Jeg ved ikke, om det er noget, du har brug for. Anders, hvor er du gået hen? Jamen, jeg skal udforske. Jamen, jeg skal lige give dig noget. Er det til mig? Ja. Men jeg kan ikke finde dig. Au. Jeg er på vej. Bare gå tilbage til dine ting. Jeg går tilbage til mine ting. Hvordan er det nu, man laver den? Hvorfor jeg ikke husker, man der er en baby sammen efter dig. Der døde den. Hvordan er det mig, der er dum? Det er sikkert. Se her, kig godt efter. Har du brug for sugar cane? Jeg har delt alting op. Nej, men jeg har ikke herligt at placere. Jeg har plantet en over ved dig. Mange tak. Så har du fået halvdelen af alt dit kit. Tusind tak. Nå, når du mangler guldet her. Nej, det er fint. Behold det. Hvad laver du? Ja, okay. Skal du så lige have halvdelen af mine fakler? Jeg var i gang med at prøve at skame dig og tage tingene. Tak. Det der var overhovedet halvdelen, der var en halv stack. Ja, okay. Nå, ja, det... Er det ikke to diamonds i toppen, og så... Der er den der recipe-ting der. Men den kommer ikke ja. Frem. Ej, det er også noget skame. Det er ikke i orden, synes jeg. Nej, det er det simpelthen ikke. Har du en bog, det er det med, Tommy? Jeg fandt den. Du fandt den? I found it. Brian, ved folk ikke, hvordan man laver en enchantment table? Jo, åbenbart ikke. Klip, du skal stoppe. Insta-kick! Klip, what? Klip alarm. Jeg skal lige genere ham, faktisk. Det står faktisk i der guidelines, man ikke må genere grip. Jeg pranker du så. Jeg skal faktisk have plads. Ja. Jeg skal have plads. Damage, hvor bor han den? Er den her vej? Han bor syd. Lige syd for. Forræder. Har du mere Sugar King? Mig? Ja. Men du har smidt noget læder dernede, det håber jeg lige. Ops. Det er mit. Altså, jeg har tre stykker papir, hvis det er. Jo, det er nok. Du vil jo hellere have sugarcane, jo. Ja, papir er også rigtig, rigtig fint. Hvorfor er der en flyvende dødblad på spawnen? Du har også noget lapis, jeg har lidt, du går på for. Jeg har nok lapis. Vi kan gå over og til at gribe sammen. Hvor er krib henne, jeg skal med? Han bor lige herovre. Han sætter. Det er chatloksen. Du må ikke sige, hvor Grib bor. Graver han sig ind? Nej, jeg graver ikke ind. Jeg vil lave en farm. Hvorfor har du fået en kylling? Du har fået to kyllinger. Du har faktisk lavet en kyllingefarm. Det er mega smart. Mad? Er det seriøst? Har du fundet... Du har fundet emeralds? Yep. Ej, det er simpelthen træls, det der. Jeg tog skibet, der var på den her ø. Nå. Så jeg har også fået en skattekist. Nej, ikke skattekist. Jeg har fundet et skattekort, hedder det.
Og den er faktisk lige i nærheden, det er lidt det er uhyggeligt tæt på. Men det må jeg fået, jeg har fået en pickle rig. Nå, er det rigtigt, der er pickles? Se, jeg tænker lige, wow. Jeg har, altså, jeg har lige fundet en ø, hvor der står en ovn, hvor der er mad i. Må jeg godt tage det med? Tag det, skynd dig. Ingen ved noget. Tag mit mad. Nå, er det din? Det har jeg givet dig. Og så er du bare ligeglad med resten. Fuck you. Ej! Hvorfor er der, altså, der må gerne stå din chain table, har de slet ikke det, men det var lige her, vi var grib. Nå, okay. Åh. Jeg føler mig rigtig langt. Nu har jeg to enchantment tables. Nej. Det er simpelthen for dumt. Damage. Hey. Oh, nej dog. Jeg var sikker på, at den er halv færdig. Jeg har det sidste obsidian stykke lige her. Ja. Se. Præcis. Han er bare... Man så går bare en fiskestræng. Ja. Okay, jeg løber ind i nether med alle mine ting, når der. Må jeg så også få enchanted? Nu ved jeg godt, at jeg er for meget. Skal du bruge noget lapis til det, eller hvad? Hvad skal du lave, så ikke? Jeg laver en kiste til mig. Kan du ikke også lave en kiste til mig? Til mig. Jamen, det gør jeg selv. Det skal godt. Ej, jeg har selv en stack 3. Hvorfor ikke... What? De er åbenbart mærkelige, at jeg enchant de der... fiskestænger der. Jamen, der er noget game, jeg sender sammen til dem. Hvorfor? Jamen, det virker ikke. Ja, det er de der fiskestænger der. De er mærkelige. Ja, der er en, der bliver bugger. Ja, totalt meget, altså. Nå, Sark, du sagde noget om, du havde ræve måske, hva'? Det er selvfølgelig uheldigt. Det er det da. Det er det, jeg ikke havde. Det er... det kan du godt se nu. Det er sådan lidt uheldigt. Nogle af jer, der har pile. Nej. Nej. Du, hvis du nu havde sagt det, så jeg ville mange skeletter på vej tilbage. Du bare sagt det. Åh, jeg synes også, de laver mig en bue, ville være super. Kan du slå mig en bue? Du kan bare tage den der bue, sagde jeg. En bue, det er. Og det er din string, der rører også ind i din kiste. Så kan jeg godt låne noget string. Ja. Ja, det er mødt. Åh, tak. Jeg skal lave en skovl også. Shovel. Sådan, nu har jeg fået lavet en kiste med alle mine ting i. Perfekt. Så er jeg klar til at gå ind og dø. Du kan nu lave tripwire hooks. Det kan man ikke leve uden. Nej, det. Nej, det. Er der nogen, der har 15 stive? Changer. Nope. Jeg tror, at Demisien han er ikke. Men der er nogen, der har gravelet et andet sted, tror jeg. Så kan jeg gravel. Så kan jeg i gang. Jeg er i gang med mig. Du har bare skrevet set på den. I got it. Ja, det er min. Jeg ved, folk ikke er i tvivl. Folk bare kommer, åh, sikker 6 timer til en kiste, det er min. Altså, jeg skriver andre til ting. Det er mit sjældent understykke her. Ja, jeg skriver bare set. Ja, det er okay. Jamen, jeg tror faktisk, det er standards ting. Shall we go to nether? Let's go to the nether? Ja. Er vi klar til det her, drenge? Vent. Det er det store øjeblik. Jeg er slet ikke klar. Værsgo, Sark. Du må godt få nogle fælles spil. Klar med magi, eller hvad? Klar, mester. Klar. Er I klar, eller hvad? Ja, jeg er faktisk klar. Sådan der. Men jeg har ikke noget mad. Dang it. Jeg har kun taget 2 stykker mad med. Det er sådan lidt problematisk. Jeg har slet ikke noget mad med. Nogen, der er jailet. Så det er godt, vi får lige fisket. Nej, men jeg har jo glemt at code. Kode? Det ser bare så dumt ud, at tingene ligger på overfladen af vandet nu. Hvorfor løber rundt med 2 stenykser? Men det er ret praktisk. Det er smart. Værsgo, den vil du gerne få den her. Tak. Ja, jeg sender en offering til helvede. Men de vil ikke have den. Okay, røg den her igennem. Hvem den røg igennem? Hav, der... What? Skulle der lige ja. Helt der, der blev lidt loaded. Ja. Den spiser simpelthen den der stone axe. Du deler noget med mig, ikke? Nu er vi fredet. Nu kan vi godt gå derind, uden at blive dræbt af en gæst. Ja, det siger du. Vi har Anders med. Hvad skal det betyde? Jeg siger bare, hvis en af os ikke kommer tilbage i live. Så er der Anders skyld. Så er der en mulighed for det, Anders. Okay, damage har du lidt ekstra med. Ja. Lige den her. Du kan bare stå og grind alt det sten, du har minet, Sakke. Det kan du bare smide det i ovnen, så kan du grind SP for den måde. Det er sat med os heller ikke worth it.
Okay, vi er enige om det første, vi gør, når vi kommer ind, ikke? Det er lave en Wither Skeleton Farm. Det tænker jeg. Okay. Så laver vi lige en, ja, helt perimeter, ikke? Graver den ud. Og jeg har i hvert fald 9 pickaxe, der ikke er enchanted. Ja, yeah, også mig. Jeg har prøvet at slappe det. Det er rimelig nemt. Det tager ikke lang tid. Hey, tag. Jeg har aldrig nogensinde blevet færdig med det. Nej, vi nåede aldrig rigtig at bygge den farm der. Nå. Er vi klar, eller? Ja. Okay, men det kommer I to til at hjælpe med den her gang. Sakke, har du lapis? Jeg har lapis. Der ligger lapis i kisten her. Du gav også lapis til mig lige før. Det lå i min kiste. Jeg glemte det. Du bare vil lige have de sidste protection på mit gear. Du så bare så skille ud, så tænkte jeg, det må jeg efterligne. Jeg vil også godt lige tage at holde det blive en charm til. Okay, jeg har sharpness 1 og efficiency 1, ikke? Så bliver det ikke bedre. Oh, hey Grip. Hallo. Grip, hallo. Du kan ikke bare måske sige farvel. Og vi er på vej ned der. Seriøst? Ja. Ja, det var derfor, den laggede lige før. Wow. Jeg har offeret en Storm Pickaxe. Damis, jeg troede, at han aftalte, at du skulle dele mad med mig. Altså, du kunne godt få kanalen, Grip. Ja, jeg har en lille smule mad. Ja. Du jeg vil gerne købe til et andet tidspunkt. Så du med fisk i hånden, og så giver du mig det her. Hvis du tager en screenshot, så kan det jeg er det. Selvfølgelig rigtigt. Ja, det lyder som en rigtig god idé. Hvis det er et screenshot af mine ting. Så vi kan lave noget boblevand. Boblevand? Boblevand? Player elevators og item elevators. Lad os lave en tutorial, hvordan man laver sodavand i Minecraft. Boblevand. Jeg synes, at det er vildt mærkeligt. Soulsagen, det er det, der gør, at man er langsom, og man kommer længere ned. Men under vand, så er det det, der får en til at flyve højt op med stor fart. Ja, det er lidt mærkeligt, at det ikke er omvendt med Soulsagen og Magma Blocks, men... Ja, også med Magma Blocks, fordi varm luft stiger opad, det gør varmt vand. Det ved jeg ikke, varmt vand, det stiger nok ikke opad, men boblerne gør stadigvæk varmt vand udvider sig bare. Det er derfor, at man... hvis du engang har set dig på et eller andet tidspunkt, griber jeg på... Forstår godt, hvis du ikke har. Så når man sætter rørbær op, der holder på rørene, så er de meget forskudt. Og det er jo ikke fordi, at de kun skal holde rørene, men de er også sat så meget forskudt, så de kan give sig, så udvidelsen den ikke smadrer rørene. For hvis du har rørbær hver halve meter, så kan du risikere, at kommer der et overtryk, så siger der bare knald, og så falder du rørbærne ned i væggen, og så er der vand over det hele. Ja. Jamen det sker så tit. Når man bygger ting, så altså også sådan, træværk, det udvider sig jo også hele tiden, og så udvider rør sig også. Alting udvider sig bare hele tiden. Ja. Er vi klar? Din mor? Nej, okay, roligt. Løjse, stopper du da lige? Er vi ready? Klar, eller hvad? Jeg synes, det er mest, at gå ind. Hold. Anders, ej, ikke. Ja, helt. Jeg må ikke komme med. Jeg er allerede død. Du går dit. Jeg er allerede ud. Jeg skubber dig ud af den. Dang it, Anders. I'm in. Kort. Jette! Jeg sagde, hvor mange scores. Vi har også lige til, vi kommer til level 30, sådan så vi ikke... Skal nok heller ikke mine alt korts i hende netter. Jo. Det er sådan ret nederen at en fortune. Ja, det er virkelig spild. Er det henne på starterøen der? Nej, det er den næste starterøen. Den okay, efter. Jeg har fundet bluestone, altså. Det er meget mærkeligt hernede nederen. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jamen ja, det undrer mig meget. Det undrer mig også rigtig meget, som det er kæmpe fantastisk. Jeg skal spørge mig en ven omkring, hvis man slår på en pigman, og så lukker ud. Hvordan reagerer de så nu? Der sker ikke noget. Bare gør det. Er de stadig sure på dem, der vil sådan af? Ja. Nej, du gør det ikke. Jeg skal have test for holdet her. Nej, tak. Ja, er det rimelig vigtigt, det her sang? Behøver ikke at teste. Er vi sikre på, at vi ikke behøver at teste? Altså, jeg bygger mig op nu, så du kan godt gøre det nu. Nej. Ja. Man laver ikke. Stop. Det er jo faktisk meget hyggeligt, så laver vi lige sådan en guldfarm her. Jeg gider ikke lege mere. Det virker stadig, det er godt at så vi... Men hvad hvis der jeg fisker en af dem herop? Kan vi lade være med ærstommeren? Okay, de flyver ikke nær lige så højt som alle andre mosser. Altså, de er tunge, de har jo alt det guld på sig. Jeg fik alt maden. Yes! Du mangler dit svær.
Ja, og jeg mangler også... Hvis vi får sætte netop portaler op, eller får I lige trods eller sådan noget, så er det ingenting. Sådan er det, når jeg vil stille. Jeg ved godt, at han ikke har noget ting at gøre. Denne Søren. Skal du have noget? Tak. Ja, okay. Det der uld, du har liggende, må jeg godt lave det til en seng og gøre det til i dag? Har jeg uld? Ja. Nå, det er så ikke. Sorry. Det nakker du bare. Det handler ikke om dig. Det handler ikke om dig, der er Michel. Hov, tak. Jeg vil alt handle om mig. Det her er også den mest tavlige bevine nogensinde. Man tror bare, det er sådan en cave. Selvfølgelig, du hjælper mig med at finde mine ting. Så kan jeg lige skrive det kilt ned med. Jeg bliver lige at kigge om dagens okay, følger nede i hjemmevinen. Dark oak plants, det ligner... Ja. Oakwood. Eller wood. Altså de her stammer der. Som man tror, man er i gang med at lave normalt ting. Så finder man ud af, at man har noget knap i stedet for. Ja. Det er faktisk ret træls. Ja, det er så træls, når Anders bare bokser ind ud på tagen. Oj, skal vi beholde den? Men det er Sakis sag. Du kan da ikke bare... Jamen, Saki, han skulle også bare... Du vil tage. Nej, hvad? Se, nu kan jeg jo ikke sove, Saki, fordi nu er der monsters nearby. Oh my god, Saki. Ja. Nu er det bare lige meget, nu begynder jeg bare at gå de der... 1000 blocks. Hvilke med nu om? Jeg har ikke nogen båd. Så det kommer har til Anders lukket ud? Sekund, at du kommer ind igen, Saki. Jeg har været for dig igen. Oj, nogen har en golden nugget. Den er meget værd. Og sådan gik det til, at vi nogenlunde fik lavet et meget langt afsnit. Jeg prøvede at korte det ned så meget som muligt. Men det her det er i hvert fald starten på min nye serie, Pontus Plus Plus, som vi kalder det. Og bare rolig intro og alt det der, det er, har vi noget at få lov. Vi andre Plus Plus medlemmer har fået lov til at bruge. Så ja. Tusind tak fordi I så med den her video. Hvis I godt kunne lide den, må I meget gerne smide et like. Og smide en lille kommentar. Så sejler jeg ind til, hvordan I kan den. Det er ret uheldigt. Ellers må jeg have det godt indtil den kan vi se.